klap for næste slammer, mine damer og herrer, Rebecca Pedersen. Jeg griner, når jeg bliver genert. Og jeg bliver genert, når jeg er sammen med andre end mine forældre. For alle andre er fremmede. Fremmede er dem, jeg går i klasse med. Fremmede er min frisør. Fremmede er hende, der står i bageren, som jeg snakker med hver morgen. Jeg griner, når jeg spiser kold skål. Griner, for jeg kan ikke holde skeen lige og få den op til min mund, før det hele falder af og skeen er for tom. Jeg griner hele tiden, kan slet ikke lade være. Jeg griner, da min bedste veninde, Sara, blev hentet af ambulancen. Da hun var kommet til at drikke af den sodavandsflaske, hun havde glemt var fyldt op med benzin. Jeg griner altid af Sara, når hun kommer til skade. Når hun falder over dørtærslerne. Når hun går ind i lygtepæle og træer. Når vi cykler en tur, og hun vil prøve at cykle op på fortovet. Og selvom vi begge ved, at kantstenen er for høj, så gør hun det. Og hun vælter og slår hul på hånden. Jeg elsker at grine af hende hele tiden, når hun vælter over det øverste trappetrin og tager alle de andre 12 trin på ryggen. Når hun snubler over sine ben og kæmper med at holde balancen og fejler. Det er så sjovt at se på hende, og jeg elsker at have det sjovt. Jeg griner, når ingen siger noget, og griner, når alle siger noget i munden på hinanden. Griner, når vores klasselærer på 57 siger tissemand. Jeg griner af ting, som ingen andre griner af, og det er træls at grine, for jeg kan tit ikke fuldføre mine sætninger. Jeg griner, når alt bliver taget seriøst, og når jeg burde tage tingene seriøst, skolen for eksempel, mine forældres formeninger. Og når jeg selv prøver at sige noget seriøst, noget jeg gerne vil have, at andre tager seriøst, at jeg er utilfreds med den måde, folk behandler mig på, når jeg spørger om den biograftur, jeg ikke var blevet inviteret med til, havde været god, ignorerer de mig. Når de afbryder mig og starter deres egen samtale, og når de griner, når jeg prøver at sige noget seriøst. For folk griner bare, og jeg griner, når andre griner. Og det, der burde blive taget seriøst, bliver useriøst. Jeg griner, når jeg bliver pinligt berørt, og jeg bliver pinligt berørt, når jeg griner. Jeg griner over middagsbordet, når min far siger noget sjovt. Når han prøver at efterligne mig, hvor jeg hårdnakket påstår, at 1 dl vand er det samme som 90 gram, fordi det er det, der står på sukkerpakkerne om sukker. Alle griner af mig, og jeg griner bare mere. Jeg griner, når jeg græder, og jeg græder nogle gange af grin. Griner, når jeg siger til mig selv, at jeg ikke skal grine, for jeg ved, at hvis jeg griner, vil folk stirre på mig. Jeg er træt af det, men jeg griner, for jeg har det sjovt, og jeg er bedst til at have det sjovt. Det hele er en pærevælling af sjov og leg, tand og fjas af grin. Og jeg er træt af det, for det er træls. Men jeg griner, for alle er fremmede, og jeg går i panik. Jeg griner, for det er min forsvarsmekanik. Tak skal du have.